Horsens er vi kendt for at have de store koncerter med internationalt etablerede navne. Men mindst lige så vigtigt for os i Horsens er det at have plads til de nye unge talenter. Og et godt eksempel på at skabe de rigtige rammer og den rigtige plads til dem, det er her på Platform K, hvor man udover kan komme i øvelokaler og spille sin egen musik, så kan man møde andre mennesker, der ligesom en selv arbejder med at udtrykke sig gennem musik og kreativitet, samtidig med at vi stiller både publikum, scene og lys og lyd til rådighed. Og det er helt afgørende for, at man også som musiker har mulighed for at drive det til, man gerne vil til. Sit around, sit around, sit around and talk, my love, we can talk about it again. Sit around, sit around, sit around and talk. I see nothing in your eyes again tonight and I. Albert Holte, og jeg kommer fra og bor i Horsens. Planet, hvor jeg missede det sidste jumbo, yeah. Og nu er du 10.000 lysår fra mit tiden i et andet univers, en anden planet, mens jeg danser tilbage til i nat. Jeg hedder Morten, og jeg spiller elektronisk musik under navnet Momek. I dag skal jeg spille mit nummer Magnetic. I tiden den går tak faste fodtryk mod næste år. Ja, ulven den hyler for jøring til alt. Kineserne kommer, ja, vi er til fælles. Der er noget i luften, ja, vinden er kold. De har bygget et højhus, hvor vi spillede bold. Lad os forestille, eller lokale skræk. Vi er dødsmetalband, der sidder i Horsens.